til cosiusrelationen, som hedder a n er lige med b n plus c n minus 2 gange b gange c gange cosius er lig med a. Og vi starter med at have en trekant, som vi har delt op i to retvinklede trekanter. Og så har vi så kaldt grundlinjen for den store trekant her x, og grundlinjen for den lille trekant b minus x. Vi vil gerne finde højden, og da det er en retvinklet trekant, kan vi bruge Pythagoras, så vi kan sige x i anden plus h i anden er lige med c i anden. Og da det er højden, vi gerne vil finde, så isolerer vi h i anden, så det bliver til h i anden er lige med c i anden minus x i anden. Og så kan vi gøre det samme for den lille trekant herovre, også lave Pythagoras, og så finde a, linjen a, så vil jeg sige b minus x i anden plus h i anden er lige med a i anden. Og da vi, så ganger vi parentesen ud, så vi får b i anden plus x i anden minus 2x plus h i anden. Og det er så også, det giver så a i anden. Og da vi har for forrige opgave her, eller for den anden trekant, der har vi fundet h i anden, så kan vi indsætte c i anden minus x i anden på h's plads hernede. Så vi har a i anden er lige med b i anden plus x i anden minus 2bx plus, og så sætter vi så c i anden minus x i anden. Og så skal der lige parentes rundt om den. Og så har vi så herover har vi plus x i anden, og her har vi så minus x i anden, så de gør ligesom ud med hinanden. Så vi har en linje, der hedder a i anden, er lige med b i anden, plus, så er det minus 2bx plus c i anden. Og så har vi så en ukendt, og det er x, som vi har herovre fra, og så har vi for nogle tidligere opgaver lært, at den her linje kan man kan også hedde c gange cosinus til vinklen a. Så det kan vi så indsætte på x's plads, så den kommer til at se a i anden er lige med b i anden plus c i anden minus 2 gange b gange c gange cosinus til vinklen a. Og det er så også den samme ligning, som vi har slået det herover, og på den måde har vi bevist cosiusrelation.